en sidste gang en stor hånd til Mikael Manke! Var det fantastisk. Velkommen! Så det er true boys. Raw boys. Vi kommer for at danse, vi kommer for at fuck os en lille til vores cans. Kan ikke andre de gæreste kunne godt, ja. De er bitch, man kan connecte som Nokia. Skal de bitch danse, fandt af vodka. Zoomer på boen, fokuserer til at gå optag. Nå, mange så tak for i aften og skrid med de skrav, jeg allerede har haft. Mejla. Så skrid med de skrav. My love, murder, robot, massive. Det er en stor mand, seng, Copenhagen Psycho. Sådan. Yes, seen. Vi tager en aller sidste omgang. Massive. Vi har faktisk valgt at... og kalde den en enkelt ting, fordi vi kunne ikke rigtig gøre det, fordi det er så fucking vildt alle sammen. Er I klar? Massive, massive, vi kommer her! Massive! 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 Yes, Aarhus! The rock of my you know we go on, run things, yes, babe! Katrine Brandt! Massive, vi kalder massive. Udmærket. Vi prøver lige en aller sidste gang. Drenge og piger, det er så fucking vildt. Vi kunne kun kalde det én sindssyg ting. Derfor kaldte vi det massive. Det er okay. Wa-la-la-la-la-la. Run things.
Wow.